Velkommen til Naturnørd, og velkommen til Krible Krable nummer 3. Jeg er igen nede i skovbunden, hvor jeg roder og rager efter et dyr, vi skal kigge på. Og denne her gang, der skal det handle om et dyr, som har nogle store giftkroge, som den bider byttet. Og så lammer den byttet, og så gør den sådan her. Så vrider den dyret fra hinanden med sin kraftige kæber, inden den æder det. Det er et vanvittigt rovdyr, som er nede i skovbunden overalt i hele Danmark. Og dyret, vi skal kigge på, er nemlig en stenskolopenter. Super fedt dyr. Vi skal bare lige have fundet en, så følg med. Yes, det skulle nemlig handle om stenskolopenteren denne her gang i Naturnørd. Og når man skal finde stenskolopenter, eller en hvilken som helst anden skolopenter, så nytter det altså ikke, at man går ud i sollys herude, fordi skolopenter kan ikke tåle sollys, så tør de simpelthen ud. Så det er med at komme ind i skoven herinde, ind i skyggen. Fordi når man skal finde så et rovdyr, så skal man jo tit lede der, hvor dens byttedyr de er. Og skolopenter, de spiser altså regnorme, larver, bænkebider, altså alle bitte smule små dyr. Men den har stadigvæk nogle fjender, for eksempel fuglene, og kommer der for eksempel en edderkop og vil angribe den, så har den så speciel forsvarsmekanisme. Ud af den bagerste benpar, der kan den sådan skyde sådan en klæbrimasse mod edderkoppen, sådan at edderkoppen sidder fast i det, og så kan skolopenteren flygte. Det er et genialt forsvar, men jeg har tænkt mig, at for lige at komme videre, så vil jeg lige finde en skolopenter, en stenskolopenter. Og under de her store træstube, som ligger her, der er mørkt og fugtigt og masser af mad til en stenskolopenter. Så jeg håber, der er en derunder. Lad os kigge. Måden, jeg vil fange stenskolopenteren på, er altså at bruge min insektsuger. Den, som jeg også brugte derude som bænkebider. Og der skal man bare huske, den med elastikken, det er den, man skal suge i, så er der man ikke suger dyret op i munden. Det er ikke rart. Men stenskolopenter er jo faktisk bare en ud af 32 forskellige skolopenterarter, vi har i Danmark. Lad os se, om der er en herunder. Yes, jeg fik en. Der var altså lige ved at stikke af fra mig. De er super hurtige. Men den er her i. Lad os lige kigge nærmere på den. Her har vi den. Er den ikke bare super fed? Og de her antenner og på hovedet, de fungerer som sådan nogle lugtorganer, så den kan dufte sig frem. Men ellers så har den altså 17 par ben. Sådan en skolopenter her. Stenskolopenter. Og det er altså den art i Danmark, som har færrest ben. Alle de andre arter, vi har herhjemme, de har minimum 21 par ben. Men nogle har mange flere. Men lad os lige prøve at hælde den ud her. Prøv lige at se den. Øj, den er bare lynhurtig. Og den løber tit sit bytte op. Fantastisk dyr. Ej, nu stikker den af. Den stikker af. Jeg er altså ikke bange for at have den kravlende i min hånd, fordi den kan altså ikke bide igennem min hud. Men alle små dyr skal altså frygte denne her stenskolopenter. Skovens vilde rovdyr. Nå, jeg gav stenskolopenteren dens frihed igen. Jeg håber, I fik set den godt. Men I tænker måske, ja, hvordan er det lige at kende forskel fra et tusindben til en skolopenter? Jo, en nem huskeregel er, et tusindben går meget, meget langsomt. Og et skolopenter, den løber jo sit bytte op, så den er mega hurtig. En anden ting er, hvis I kigger godt efter, så har skolopenter kun et par ben per kropsled. Hvor tusindben har to par ben per kropsled. Det er også en huskeregel. Men når de her stenskolopenter de skal lægge æg, så ligger de ikke alle æggene i én stak. De ligger æggene sådan spredt over det hele. Og når så ungerne kommer ud, så har de kun tre benpar. Og så hver gang de skifter hud eller ham, så får de flere benpar, indtil de kommer til at ligne de voksne. Så sådan fungerer det. Og her i Danmark har vi jo kun nogle små skolopentere. Men tager I til Kina, så har de sådan nogle store skolopentere, som kan spise mus. Hvor crazy. Prøv at tænk på, hvis der var sådan nogle store skolopenter i de danske skove, så turde man ikke gå med bare tæer måske. Men det har vi ikke. Så vi må nøjes med de lidt mindre. Men jeg håber, I bliver klogere på skolopenterne. Næste gang dykker vi ned i krible-krable-verden igen. Hvorfor et dyr? Det ved jeg ikke. Det må I vente med at se. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses snart igen.